og det går voldsomt for sig. Altså det er fuldstændig vanvittigt. Og der kommer vi ned i Dvor i august måned. Panserværnsdelingen har sendt et forkommando ud. Men jeg kommer ned med resten af delingen der i august måned. Og det man skal se for sig, det er, at der har kørt en Operation Storm. Opgaven det var jo at være buffer mellem kroaterne og serberne. Operation Storm den kørte i forud for, at vi kommer derned. Og det betyder, at kroaterne har faktisk taget hele området, hvor serberne også var. Så da vi kommer derned, så er det egentlig kun kroater, der er i vores operationsområde, hvor man kan sige, at serberne var jaget over på den anden side af Savafloden og var inde i Bosnien i stedet for. Så det var sådan, da vi kommer ned, det er sådan en meget forvirrende situation, og vi er meget i tvivl om, hvad er opgaven egentlig, ikke? Fordi nu er vi jo ikke lige pludselig den buffer længere, som vi var. Operation Storm, det var jo noget hold 7 oplevet, kan man sige, så vi kommer faktisk lidt midt i, at den her operation, den er overstået. Så jeg kan sådan huske, da vi skal overdrage fra hold 7 af, altså de er meget påvirket af det her. Gamborg, han er blevet slået ihjel i det her forløb, hvor kroaterne de går i offensiven. Så der var sådan meget lidt dunkel stemning dernede. Nede i Dvorlejren blandt andet havde de oplevet, at der havde været likvideret handicappet lige over på en skole, faktisk som lå oveni, og hvor man faktisk havde været nødt til at reagere på det mere. Og faktisk også skyde på nogle af dem, som gjorde det. Og det har så været kroater, kunne jeg forestille mig. Så der var sådan en dunkel stemning nede i lejren. Men vi får overdraget fra hold 7 af, og skal sådan lidt have fundet os selv i forhold til, hvad er det, vi skal. Og der havde vi mange spørgsmål, hvad er det opgaven er, fordi vi skulle blandt andet som panserværnsdeling ud og rekognosere i området, og gav det lige pludselig mening mere, og det gjorde det faktisk ikke. Så vi havde meget fokus på selve lejren og sikring af den. Tiden går, og der snakker om, at vi skal begynde at pakke sammen også. Jeg kan huske, vi får i hvert fald vide vores chef på et tidspunkt, vi skulle begynde at nedbryde bunker og så videre. Og det var der meget diskussion om, og jeg kan huske selv, så var personlig modstander af, at vi begyndte at nedbryde bunker, fordi vi synes der var indikationer på, at der skulle ske noget mere. Og jeg kan huske, blandt andet, så er jeg ude på noget patrulje med panserværn, som var en del af opgaven, som der var i omkring Dvorlejren. Og der ser vi på et tidspunkt, der ser vi simpelthen Tigerbrigaden lige bag Dvorlejren. Tigerbrigaden er simpelthen krumtappen i kroaternes styrke på det her tidspunkt, så det var elitebrigaden, kan man sige, og når de var i nærheden, så skete der ting og sager, eller det var i hvert fald en indikation på, at der kunne ske noget. Og de er bag Dvorlejren, og jeg kan huske, at vi kører forbi, og de er faktisk ved at give befaling, ligesom vi selv kender det herhjemme, og jeg kan bare huske det onde blik, vi fik, da vi kørte forbi. Og det rapporterer vi selvfølgelig opad til bataljonen, som vi nu skal, og gør opmærksom på, at Tigerbrigaden er her. Og det bliver så besluttet, at vi skal ikke køre rundt i det område mere, hvor de er. Og så går der en 14-dages tid, eller sådan noget lignende, vil jeg tro, efter vi ser det der. Og så sker egentlig, kan man sige, angreb nummer to. Og det, der er sket, det er, at kroaterne faktisk har forberedt et angreb ind mod Bosnien. Og det starter egentlig om morgenen den 18. september, da jeg planlagt en mars den dag, og jeg har faktisk selv været med til at planlægge den. Så, og den starter op ved Alfa-kompagniets lejr, og det passer lige med de antal kilometer, vi skal gå, og så vi går ned til Dvorlejren. Og der ser vi den morgen, hvor vi skal starte op, og der ser vi simpelthen, at der er lined up af kroatiske styrker, som holder i en lang, lang kolonne og med fuld krigsmaling på. Og det er klart, at vi blev noget bekymret over det her og synes, at der var indikationer på, at der skulle ske noget. Så vi melder selvfølgelig, at det er tilfældet og hvad forholdsordneren var. Men vi får vide, at det er en øvelse, der skal køre, og derfor så fortsætter vi marchen. Og da vi så går om marsen, så kan jeg huske sådan op af, jeg tror vi har gået halvanden time eller to måske,
så begynder det faktisk at bombe med artilleri. Og der står vi ude på den her marsrute her. Og jeg kan huske, vi blev evakueret fra det. Og jeg kan ikke huske, hvem der kommer og hente mig på den marsrute. Men i hvert fald så går det hurtigt op i den vogn her. Og så faktisk tilbage til Dvoreleje. Og der har min næstkommanderende faktisk indsat vores panserværns deling. Og hvad er opgaven så? Altså resten af kompaniet er faktisk gået i bunker og simpelthen beordret i bunker og sidder i de her bunker. Så vi er faktisk stort set de eneste, der har observationen ud af til. Og det vi sådan kan konstatere, det er, at de kroatiske styrker gør klar bagved os. Der kommer faktisk kampvognen op tæt på Dvoreleje, og det kan vi jo se bagud, som begynder at skyde sammen med den her artilleriild, der er. Og det gør jo så, at vi ser faktisk, at offensiven den går i gang, og det er klart, fra den anden side af Savafloden, der kommer jo en kraftig reaktion, så de begynder at skyde igen.